midt om natten. Her er lokationer fra filmen Midt om natten fra 1984. Vi starter med en scene her, hvor Spacey han løber over gaden her. Og der kan man kende de farvede huse over i højre side. Og så løber han ind på den her grund her. Læg mærke til baghuset der. Der er selvfølgelig blevet bygget i dag. Og man kan skimte baghuset bag træerne. Så løber han ned ad Sverigesgade her på Amager. Og der kan man også kende de farvede huse i bunden af gaden. Samt den store væg, hvor der så er hul i. Det er der så ikke mere. Og også her, hvor politiet kommer rundt om hjørnet her, kan man se, at vi er det rigtige sted. Også den her port er ret genkendelig. Facaden afslører, at vi er det rigtige sted. Her er vi så nede i samme gade igen, og de farvede huse i baggrunden. Og her kommer politiet for at smide mod af bygningen. Og her er gaden fra den anden side af, ned mod Amagerbrogade. Den ser sådan her ud i dag. Og sådan ser huset ud i dag, som de har besat i filmen. Man kan se over til venstre, der er blevet bygget noget. Og så smider Spacey malingbomber ned på politiet. Og der kan man også se, at det er den rigtige bygning. Bogstaverne på bygningen gør den meget genkendende, så man ved lige, hvilket vindue han har stået ved. Og så bliver de smidt ud af bygningen. Her er så senere ude fra Sydhavnen af. Hvor Kim Larsen går ind i den her kiosk. Og den ligger der endnu og ser sådan her ud i dag. Og det er kiosken, hvor Susan Himmelblå hun arbejder. Også her, hvor de går ud af kiosken og forbi Sydhavn station, kan man kende området.
Mange af scenerne til den her film er optaget på nordisk film, eller områderne omkring nordisk film, og også i Sydhavnen. Men store bygninger er kommet til på de steder, hvor filmen er optaget, så derfor kan man ikke finde de steder mere. Men her var meget genkendeligt ved det her trappeopgange. Også den her altan var ret nem at finde. Og den ligner jo faktisk sig selv fra filmen. Også det her sted, hvor Erik Clausen står og snakker i telefonboks, kan man se, at huset bagved er det samme. Man kan genkende indgangen til huset og den skrå facade. Sådan så Sydhavnen ud i filmen. Sådan her ser det ud i dag. Det viser bare, hvor mange steder, der er forsvundet siden dengang. Her skal I lægge mærke til knærækken i baggrunden. Fordi ja, den er nemlig ikke kun med i Midt om natten. Den er også med i Olsenbanden på sporet. Og der har man simpelthen valgt at genbruge knærækken fra Olsenbanden på sporet i Midt om natten. Her er slutningen af filmen. Det er der, hvor Tusindfryd vil have Erik Clausen med til Holte. For som han siger, Holte er et skønt sted. Der må husene stå ude, selv om natten.